Jeg synes, stranden er spændende, fordi vi kan komme til at tænke på den som et meget mildt og omsorgsfuldt og let afkodeligt sted. Men i virkeligheden så er min oplevelse efter også at have læst mange strandscener i litteratur og kigget på mange billeder, at den bærer på alt muligt skjult, at den er det omvendte på en måde. Et hemmeligt rum, der gemmer på alle mulige skjulte historier og gammelt begær og utrolige møder, som måske ikke kunne udfolde sig andre steder, hverken inde på land eller ude på havs, men lige netop kan finde sted på stranden. Stranden er altid tæt på. Emotionelt, men også rent fysisk. Der er intet sted i Danmark, hvor vi er mere end 30-40 km fra kyststrækning. Og Danmark har en af verdens længste kyststrækninger i forhold til vores størrelse, men også totalt mere end 8.000 kilometer. Stranden er et sted, som mennesker har opfattet meget forskelligt. Fra at være et område fyldt med farer og med hårdt arbejde, så bliver stranden igennem 1800-tallet op i det 20. århundrede i stedet for til drømmenes strand, altså der, hvor man længes hen, der, hvor man rekreerer sig, går tur og bader i bølgerne. Den forvandling er ikke naturlig, og vores måde at opleve stranden på i dag som primært et feriested, det er noget, der har en speciel historie. Det er en ting, der opstår i 1800-tallet. I løbet af 1800-tallet så begynder danske kunstnere at interessere sig for stranden. De laver billeder af den, og det vi så møder i deres billeder, det er det her skift i synet på vores natur. Kunstnerne er med til at skildre den og give os et billede af, hvad vil det sige at være en, der bor i Danmark. Og der er rigtig meget, der sker på stranden. De her kunstnere, de går fra først og fremmest at skildre fiskere og folk, der arbejder, til gradvist at skildre den der middelklasse. Altså de sådan bedre stillede borgere fra byerne, der begiver sig ud på stranden for at få vinden, solen og havet tæt på. Stranden er jo det sted, der ligger imellem land og vand. Så stranden er sådan en form for overgangszone. Det er både rent konkret, der hvor havet af og til skyller op imod land og derfor efterlader ting. Men det er også en overgangszone for os mennesker. Det er der, hvor vi omstiller os selv fra jorden til havet. Det er også der, hvor vi konkret måske tager tøjet af for at begive os ud i bølgerne. Og det er igennem årene også blevet til en mental tilstand. Stranden er blevet sådan ikke et sted på linje med andre steder. Det er der, hvor nye ting kan ske. Det er der, hvor anderledes ting skal ske. Stranden indoptager sine spor. Vi kan lave fodaftryk i sandet, men den sletter dem også hele tiden. Vandet skyller ind over sandet, sandet fyrer hen over stranden. Så på en måde bliver stranden ved med at skabe sig selv som et nyt hvidt papir, hvorpå vi kan indskrive nye fortællinger. Og så samtidig er det jo slet ikke sådan. Samtidig bærer stranden på alle sine spor og gemmer på dem, og hvis vi først begynder at gå på opdagelse i dem, så vil vi kunne tilgå både konkrete historiske erfaringer, der er fundet sted på faktiske strande, men også fiktionserfaringer eller mere litterære erfaringer eller oplevelser, som er beskrevet i litteraturen eller i kunsten. I en lang række kunstværker, hvor stranden indgår, der er i hvert fald 2 helt distinkte ting til stede. Det ene, det er horisonten. Altså horisonten som det sted, vi både længes imod, men hvor der også er noget ukendt og måske endda truende. Den anden ting, der nærmest altid er til stede i strandbilleder, det er, at stranden selv, det er et scenerum. Det er der, hvor forskellige dramaer, der fortæller os om livet og vores skæbne, er til stede. Det er svært at sige, hvad der venter for enden af stranden. Men det er jo helt åbenlyst, at for enden af stranden venter havet, og for enden af havet venter horisonten. Og horisonten ved vi på en måde ikke, hvad bærer på. Og derfor kan den få lov til at bære på alle vores længsler og bekymringer og drømme for fremtiden.